Hej, og velkommen til den her video, hvor jeg vil gå igennem nogle af de idéer, der ligger til grund for kunstig intelligens og maskinlæring mere præcist, og jeg vil prøve at forklare, hvordan det virker. Mit navn det er Kasper Green Larsen, og jeg er professor på Aarhus Universitet, hvor jeg leder forskningsgruppen inden for algoritmer, datastrukturer og maskinlæring. Godt, så hvad er planen for det her foredrag? Ja, planen for foredraget er, at vi vil starte med at kigge på de grundlæggende idéer bag ved maskinlæring og kunstig intelligens, matematikken, der får det til at virke, og vi kigger på nogle simple eksempler, og hvordan det virker der. Så vil vi gå videre og kigge på såkaldte neurale netværk, og hvordan de bliver brugt til billedgenkendelse. Så vil vi kigge på sprogmodeller, herunder ligesom, hvordan ChatGPT virker, i hvert fald de grundlæggende idéer bag ChatGPT. Så vil vi kigge på såkaldt generativ AI, hvordan man kan lave nye billeder og få AI til at lave kunst for os. Og så til sidst så vil jeg slutte af med bare at nævne nogle af de tekniske og etiske udfordringer, der er omkring kunstig intelligens og maskinlæring. Godt, så lad os prøve at starte med simpelthen de grundlæggende idéer og matematikken bagved. Det er nok den mest tekniske del af foredraget, og bruger også en lille smule matematik, men kun ting, man har haft i 9. klasse i folkeskolen. Godt. Så maskinlæring, hvad er den grundlæggende idé her? Så herovre til venstre i billedet ser vi min institutleder Kai, og han er ude at cykle, og hvis man kigger på en smartwatch, så holder øje med urskiven, så lige om lidt, så kan man se, at urskiven den viser, at den spørger ham, om han nu er ude at træne, om han er ude at cykle. Så uret har simpelthen detekteret, at Kai er ude at cykle. Og så kan man selvfølgelig spørge sig om, hvordan virker det her? Hvordan kan uret finde ud af, om vi er ude at cykle? Og det gør den selvfølgelig ud fra noget indsamlet data. Det gør den blandt andet ud fra din puls og din hastighed, og så har den selvfølgelig også alle mulige andre sensorer. Og derudover så har man så bygget sådan en såkaldt maskinlæringsmodel, som er trænet til at finde mønstre i det her data. Så lad os prøve at kigge på, hvordan kunne man i et meget simpelt setup forestille sig, at man kunne træne sådan et smartwatch. Lad os sige, at vi bare er ude på at skille ad, om brugeren, der har uret på, kører i bil eller er ude at cykle. Det vi så gør, det er, at vi skal først have samlet noget data ind. Det vil sige, at vi sender en masse mennesker ud og cykle og køre bil, hvor vi ved, hvad vedkommende har lavet. Her har vi for eksempel sendt en ud at cykle, hvor vi kunne måle, at pulsen var 150, mens personen cyklede 25 km i timen. Ligeledes har vi også haft en, der er ude at køre bil, som måske har haft en puls på 70 og har bevæget sig med 90 km i timen. Og der er også en her, der har været ude at cykle med 40 km i timen og med en puls på 120. Så i alle de her tilfælde, der ved vi altså, hvad personen har lavet, og vi har målt de her sensordata. Når vi så har samlet en masse data ind af den her slags, så kunne vi prøve at kigge på, hvordan ser det her data ud. Vi kunne måske for eksempel prøve at tegne det som et koordinatsystem, hvor vi har pulsen på den ene akse og hastigheden på den anden akse. Og så sådan i hvert fald i et lidt simplificeret tilfælde, så vil det se nogenlunde sådan her ud. Hvis man har en høj puls og en lav hastighed, så er det nok, fordi man cykler. Og omvendt, hvis man har en lav puls og en høj hastighed, så er det formodentlig, fordi man kører i bil. Godt. Og det vi så kan se på det her data her, nu er det selvfølgelig noget, jeg har tegnet selv, det er, at det godt kan se ud som om, at man kunne tegne sådan en pæn ret linje, og så alt på den ene side af linjen, det er dem, der cykler, og alt på den anden side, det er dem, der kører bil. Så det er egentlig den grundlæggende idé i det her maskinlæring, det er, at nu sætter vi så computeren til at ud fra vores indsamlede data og finde sådan en linje der. Så kan man selvfølgelig spørge sig selv, hvordan kan man finde sådan en linje, der pænt deler vores data op i dem, der cykler og dem, der kører bil. Og vi vil prøve at gå i flere detaljer med det undervejs, men kort sagt, så bruger man i den her ligning for en ret linje, hvis man kan huske den fra folkeskolen. Y er lige med AX plus B, hvor A det er noget med hældningen, så hvor stejl går linjen opad, og B det er, hvor den skærer Y-aksen. Og så er der en såkaldt algoritme, som så prøver en hel masse forskellige værdier af hældning og skæring med Y-aksen. Det vil sige, at man kunne sådan prøve den her linje, så kunne man se, hvor godt adskiller den bilerne fra cyklerne. Det gør den ikke så godt, fordi man kan se alle bilerne og cyklerne næsten på den samme side. Man prøver nogle flere forskellige linjer, og indtil man måske har fundet den røde her, som er rigtig god til at dele bilerne og cyklerne op. Igen, her har man dataen, så man kan tælle på hver linje, hvor mange er på den ene side, og hvor mange er på den anden side af den her linje. Når man så har fundet sådan en linje, hvordan kan man så bruge den til at lave nye forudsigelser for, om Kai han er ude at cykle eller ej? Så det vil sige, nu har man så, det man gør, det er, at man tager den her linje, man har regnet ud på vores indsamlede data, vores træningsdata, og så gemmer man egentlig den her linje på smartwatchet. Og når så personen, der har sin smartwatch på, og smartwatchen måler, pulsen er 85, hastigheden er 110,
Men vi ved ikke endnu, om det er en, der kører bil eller cykler. Hvad skal vi så gætte på? Jamen, når vi har fundet vores linje her, det vi så gør, det er, at vi går simpelthen ind til det her sted, hvor pulsen den er 85, og hastigheden er 110. Og det vi så kan se, det er, at i det her tilfælde ligger vi over linjen, og over linjen, det er der, hvor alle dem, der kørte bil, de var. Det vil sige, at vi så i det her tilfælde gætter på, at brugeren af det her smartwatch er ude at køre bil. Så kan man selvfølgelig sige sig selv, eller spørge sig selv, virker det her altid, kan altid bare finde sådan en pæn linje, som pænt kan opdele dem, der cykler fra dem, der kører bil. Og det kan man selvfølgelig ikke. En linje er kun god, hvis der faktisk er en linje, der deler data pænt op. Det var der i det her tilfælde med puls og hastighed, i hvert fald, når jeg tegner eksemplet. Men man kunne måske forestille sig noget andet data, man har samlet ind. Man har målt måske, hvor mange højdemeter over jordens overflade er vi i. Og så kunne man måske også forestille sig, at uret kendte, hvilken dag på måneden du har fødselsdag, måske den 23. Og hvis du prøvede at bruge de to tal til at forudsige, om du cykler eller kører bil, så kan man godt se, at det kan man nok ikke bruge til at forudsige det. Man kunne stadigvæk sende en masse personer ud at cykle og ud at køre bil. Vi ved, hvad de lavede, og så kunne vi måle højdemeterne, og vi kunne sige, hvad dag på måneden havde de fødselsdag. Men når vi så tegner det her i vores koordinatsystem, så vil det være totalt blandet, hvem der cykler og hvem der kører bil, og vi kan ikke lave sådan en linje, der pænt deler vores data op. Så man bruger altså sådan en maskinlæringsmodel, som for eksempel en linje. Når man bruger den, så antager man på en eller anden måde, at den er nyttig eller repræsentativ for virkeligheden, man prøver at modellere. Okay. Så lad os prøve at tage et andet eksempel også. Vi holder os til de her simple linjer, fordi det er nemt at forholde sig til. Så lad os prøve at forestille sig, at man gerne vil forudsige salgspriser på huse. Det er et meget naturligt problem. Og hvad for noget data har man tilgængeligt? Måske i BBR-registret, der ligger der alt muligt data om hussalg i Danmark. Man kan finde salgsprisen, man kan finde, hvor mange kvadratmeter er huset på, hvad for et år er de bygget i, osv. Og så vil man gerne nu træne en såkaldt maskinlæringsmodel til at kunne forudsige salgspriser for et nyt hus. Så hvis vi igen gør det super simpelt, så kunne vi sige, lad os sige, det eneste information, vi har tilgængelig om vores huse, det er, hvor mange kvadratmeter de er på, og så vil vi gerne forudsige salgsprisen. Så i BBR-registret, der kunne vi så gå ind og finde alle de hussalg, der har været, og vi kunne finde ud af, hvor mange kvadratmeter var huset på, og hvad blev det solgt for. Så kunne vi tegne dem igen i vores koordinatsystem, og alle de her huse, det her i koordinatsystemet, det er tidligere salg af huse, hvor vi ved, hvad salgsprisen var. Hvis jeg så skal sætte mit nye hus til salg her, jeg ved, at mit hus det er på 220 kvadratmeter, jeg ved ikke, hvad salgsprisen den bør være, men kan jeg spørge en maskinlæringsmodel baseret på det her data, jeg har indsamlet, hvad er en realistisk salgspris? Og her kunne vi igen, i hvert fald på det her eksempel, jeg har tegnet en pæn ret linje, som går nogenlunde tæt på alle de her historiske salgspriser. Og hvis vi gjorde det, så kunne vi nu sige, jamen, hvad er så et godt gæt på en salgspris på mit hus? Jamen, jeg ville jo nok gå ud til de 220 kvadratmeter på x-aksen her. Så her er de 220. Og så vil jeg kigge på, jamen, hvad siger linjen i det her punkt? Jamen, linjen den siger 6,2 millioner. Jamen, så er en realistisk bud på salgsprisen nok 6,2 millioner. Og bare lige for at sige, at den her model med en ret linje med kvadratmeter og salgspris, den vil faktisk være perfekt, hvis alle huse havde den samme kvadratmeterpris, så vil alle huse ligge perfekt på en linje. Men det har de selvfølgelig ikke, så derfor ligger husene over og under sådan en linje her. Men det er sådan, man så kunne bruge en linje til at lave forudsigelse på et huspris. Okay. Men så kan man så igen spørge sig, nu tegner jeg jo bare en linje igennem de her huse, som så pænt ud, men hvordan sætter man en computer til at finde den bedste linje? Hvordan kan vi gøre det mere præcist? Og for at kunne svare på det, så er vi selvfølgelig nødt til at stille os selv det spørgsmål, hvad for en linje er overhovedet den bedste linje? Her er 4 forskellige linjer. Hvad for en er den bedste til at forudsige nye huspriser med? Jeg kan godt kigge på dem og synes, at den orange ser åndssvag ud, men kan jeg gøre et eller andet lidt mere formelt, og som jeg kan sige, at det er for eksempel den røde, jeg foretrækker. Så for at gøre det, så bruger vi inden for maskinlæring noget, vi kalder en loss-funktion. Man kan forestille eller tænke på det som en straf for at tage fejl. Så hvis nu man havde det her hus, og det var sat til salg, og den faktiske salgspris, den var 6,7 millioner kroner, men den forudsagte salgspris, din model havde lavet, din linje havde lavet, det var 6,2 millioner kroner. Så har den selvfølgelig taget fejl, og det vi så i princippet gør, det er, at vi vil give vores model en straf eller en bøde for at svare forkert. Så vi vil give en eller anden straf, der svarer til, at man svarer 0,5 millioner kroner forkert.
Og vi vil gerne have, at den straf, vi giver vores model, den skal være større eller dyrere, jo mere man svarer forkert. Så man kunne spørge sig selv, hvor stor skal en straf være for at svare forkert? Så hvis vi nu kigger igen herud af, der har vi, hvad for en huspris eller en salgspris har jeg forudsagt. Jeg forudsagde 6,2 millioner. Så kunne man kigge på, hvad var den faktiske salgspris? Den var 6,7 millioner. Og så kan man spørge sig selv, hvor stor skal straffen være? Nu kan jeg tegne straffen opad, ud fra hvad for en pris, jeg forudsiger. Og et meget normalt valg inden for sådan en maskinlæring, det er at sige, hvis jeg skal forudsige en pris, så skal jeg betale den fejl, jeg laver i anden. Så det vil sige, at jeg skal tage den faktiske salgspris, skal jeg trække min forudsagte pris fra, skal sætte det i anden, og hvis man kan huske i anden, så er det simpelthen at gangetal med sig selv. Så det kunne jeg også godt tegne, hvor stor min straf er heroppe på, som sådan en graf. Så hvis man kigger, hvis jeg har forudsagt nøjagtigt den rigtige pris her, så er min straf 0. Forskellen på salgsprisen og den forudsagte pris er 0. 0 gange 0, det er 0. Og jo mere forkert jeg er, jo større en straf skal jeg betale. Hvis jeg nu faktisk havde forudsagt 6,2 millioner, jamen så er differencen mellem det, jeg forudsagde, og det den rigtige pris var, det er en halv million, 0,5. 0,5 gange 0,5, det er 0,25, så min straf bliver 0,25 i det her tilfælde. Okay. Så hvis jeg giver den her straf ud fra min forudsagte pris, så kunne jeg se, at jeg skulle give en straf på 0,25 i det her tilfælde. Jeg kunne også sige, hvad vil der ske, hvis jeg forudsagde 9 millioner kroner? Jamen, så skulle jeg betale en højere straf, ikke? Fordi forskellen mellem 9 millioner og 6,7 millioner, som var den faktiske salgspris, den er meget højere. Den er 2,3. 2,3 gange 2,3, det er 5,29. Så her vil min straf blive 5,29. Okay. Så nu kan vi så vende tilbage og spørge os selv, hvad for en af de her to linjer er så den bedste til at forudsige salgspriserne? Og igen, husene, der er tegnet her, det er dem, det er de huse, vi allerede kender fra BBR-registret. Det er dem, hvor vi ved, hvad salgsprisen var. Og den linje, vi siger, der er bedst, den vi vil bruge, det er simpelthen den, der har den mindste samlede straf på det træningsdata, vi har samlet ind. Så lad os prøve at kigge, hvad er den røde straf? Så hvis vi kigger på den røde straf, så kunne vi starte med at kigge på huset heroppe, et yderst til højre. Den faktiske salgspris var 8,3 millioner. Hvis vi brugte den røde linje til at forudsige, jamen, så vil vi gå op her, svarende til antal kvadratmeter i det her hus. Så vil vi gå ud på y-aksen, det er det, vi vil forudsige med den røde linje, og der vil vi måske forudsige 8,2 millioner. Så det vil sige, at straffen på det her ene hus her, der har vi svaret 0,1 forkert, 100.000. Så siger vi 0,1 i anden, det er 0,01, så det er straffen, vi får fra det her hus. Men vi skal regne den samlede straf ud, så vi går videre til det næste hus her også. Vi ser, at den faktiske salgspris var 7,4 millioner. Hvis vi brugte den røde linje til at forudsige prisen, så ville vi have sagt 6,5 millioner. Det vil sige, at det vi tager forkert, det er 0,9 millioner. 0,9 gange 0,9, det er 0,81, så vi får en straf her på 0,81. Og vi går videre til det næste hus med en faktisk pris på 3,8. Vores linje vil have sagt 3,9, så vi betaler en straf på 0,01 i det her tilfælde. Og vi kan også tage det sidste hus med, der vil vi måske have en straf på 0,04. Så vi får en samlet straf, hvor vi bare lægger alle de enkelte straffe sammen på 0,87. Så den røde linje her, den har altså en samlet straf på 0,87. Så kan vi kigge på den blå linje og gøre det samme. Så på den blå linje, der skal vi igen kigge på, hvad vil den forudsige, og hvad var den faktiske pris. Så kan vi se her de resultater, vi får, de straffe, vi får for hver eneste hus. Det er simpelthen, man kan forestille sig, det er længden af den her linje her, ganget med sig selv, gang i anden. Så den blå linje her, der er vi meget længere væk fra linjen i mange af tilfældene, så vil vi få en samlet straf på 29,09 i det her tilfælde. Så vi har altså en rød linje med 29,09 i straf, og en rød linje med 0,87 og en blå linje med 29,09. Så den røde er altså den bedste linje. Så det er simpelthen en måde at fortælle, hvad for en linje foretrækker vi. Det er den, der får den mindste straf. Så kan man spørge sig selv nu, hvordan regner computeren så ud, hvad for en linje har den mindste straf? Det vi har er jo egentlig bare husene, og nu skal vi finde ud af, hvad for en linje er bedst. Og der går vi igen tilbage til det her med, at ligningen for en linje, det er simpelthen sådan, y er lige med ax plus b, hvor a det er hældningen, og b er skæringen med y-aksen.
Så den her røde linje kunne måske være y er lige med 0,8x plus 2, og den anden kunne være y er lige med 1,5x minus 2. Og lige for at gøre det hele lidt nemmere for os selv at forstå, hvad der er, der foregår, hvordan vi finder den bedste linje, hvordan finder vi A, og hvordan finder vi B for den bedste linje, så kunne vi lige starte med at sige, men lad os sige, at vi kun har lov at bruge de linjer, hvor skæringen i y-aksen er 0. Så det vil sige, at vi kan ikke lave en lige så god model, måske. Vi skal gå igennem 0,0 hernede i hjørnet hernede. Okay. Så hvordan finder vi nu ud af, hvad skal hældningen være for at få den mindste straf? Man kunne godt opskrive en ligning for, hvad den her hældning skal gøre. Det kan man bevise, lave en lille formel, men det vil vi ikke gøre. Vi vil prøve at gøre noget andet, som virker mere generelt til nogle af de ting, vi skal se senere. Så den metode, vi vil prøve at følge, der kunne vi forestille os, at vi vælger en tilfældig hældning til at starte med. Så måske vi slår med terningerne, og så får vi en hældning på 0,2. Og så gentager vi noget. Vi bliver ved med at gøre det her. Så vi kigger ud, hvad er straffen for den linje, vi har lige nu, den røde linje her. Hvad er den straf? Ja, vi kigger jo alle de her forskelle, alle de fejl, vi laver. Forskellen i y-koordinaterne her. Vi kigger, hvor stor er fejlene, længden af den her linje gange med sig selv. Plusser alle sammen og får en straf på 68,31 for den her linje her. Okay, så vi regner simpelthen bare ud, hvad er straffen for den nuværende linje. Så bliver vi ved med at gentage det her, så prøver vi at regne ud, hvad sker der, hvis jeg gør hældningen en lille smule større. Jeg lægger 0,01 til min hældning, så måske kigger på den her orange linje nu, eller gule linje. Så det er den med hældning 0,21 eller 0,21x. Så kan vi kigge, jamen den skal også regne straffen ud på, så kan jeg kigge igen på alle husene, og så kan jeg se, hvad for en straf vil den her linje få på mit træningsdata. Man kan godt se, at det, den svarer forkert, er blevet lidt mindre, ikke fordi den ligger over den anden, og alle huspriserne, de ligger endnu længere op end alle linjerne. Så den er i hvert fald bedre end før, og man kan måske regne den straf ud til at være 65,45. Så nu kan vi så se, jamen den gule, den var jo bedre end den røde, så hvis vi siger nu, at hvis den gule var bedre, den nye, vi kiggede på, var bedre, så skal vi opdatere, vi skal lave vores hældning om, så den bliver 0,01 større, så den altså bliver til den gule linje, vi kigger på. Hvis vi havde været ude for, at den faktisk var dårligere end den gule, så det vi prøver, det er i stedet for at gøre hældningen lidt større, så gør vi simpelthen hældningen lidt mindre med 0,01 i stedet for. Så det vi så her, det var, at den gule var bedre, så nu har vi ændret vores nuværende linje til at være den her, den der var gul før. Så nu er det den røde linje, og så bliver vi ved med at gentage det her. Vi kigger på linjen, der har en lidt større hældning, så regner vi den straf ud, og så ser vi, at den er lidt bedre. Kigger vi igen på linjen, der har lidt større hældning, den har faktisk også en bedre straf i det her tilfælde, så vi ændrer til den. Kigger igen, bedre straf. Vi bliver ved med at kigge, straffen bliver måske faktisk endnu bedre her. Og på et eller andet tidspunkt, så kommer vi også for langt. Nu prøver vi ved en, der har en hældning, der måske er lidt for meget, så nu bliver straffen faktisk værre, hvis vi skifter ud med den. Hvis vi skifter den røde ud med den gule, så får vi en dårligere straf, en højere straf. Så fortæller vores metode hernede, at nu skal vi i stedet for at trække lidt fra hældningen, i stedet for at gøre den lidt større. Det vil sige, nu går hældningen tilbage til, hvad den var før. Så bliver vi ved med at gentage, så vi skal sige, nu kigger vi på den linje, der har en lidt større hældning. Og den var en lille smule bedre, så går vi tilbage til den, og så kan vi se, nu står vi bare og hopper frem og tilbage her til sidst mellem to forskellige linjer. Hvis vi bliver ved, så hopper vi bare. Så det vi gør, det er så, at vi stopper simpelthen, når vi ikke længere ser nogen forbedringer i straffen, og straffen ikke falder længere, så stopper vi med at ændre vores linje, og så har vi fundet en, der i hvert fald tilnærmelsesvis er den bedste linje, vi kunne forestille os. Godt. Den her metode, vi lige har brugt, den er super central i alt maskinlæring og kunstig intelligens. Den hedder gradient descent. Så jeg tror, vi vil prøve at kigge på den og tænke på den på en anden måde også, der gør det lidt nemmere at forstå den senere. Ideen er på en eller anden måde at rulle ned ad bakke. Det er en anden måde at tænke på det. Så vi startede med en tilfældig hældning, så vi kunne også prøve at tegne alle mulige hældninger og linjen ud af x-aksen her. Og så slog vi med terningerne og valgte en tilfældig hældning her. Så kunne vi kigge på, hvad er straffen på mit data. Det var egentlig det, vi regnede ud, ikke? Vores metode sagde, regne straffen ud for den nuværende linje. Så det svarer lidt til at gå op her for den nuværende hældning og finde ud af, at den har en eller anden straf. Så skulle vi kigge på linjen, der har en lille smule større hældning, og så se, hvad den straf er. Så vi går lidt længere ud på x-aksen, finder vi ud af, hvad er straffen her. Den var måske lavere i det her tilfælde. Vi er gået ned af straffen. Det vil sige, at så straffen den flytter sig nedad. Hvis vi står lige her og går lidt frem, så får vi en mindre straf. Det vil sige, nu går vi ned ad bakke på en eller anden måde. Vi tager et skridt herhen. Og generelt, hvis vi nu tegner for alle de her forskellige hældninger, vores linje kunne have,
der kunne vi tegne, hvor høj er straffen for dem. Vi regner selvfølgelig ikke alle de her straffe ud, men man kunne tegne den her på vores figur. Og så det, der hele tiden foregår i den metode eller algoritme, vi så lige før, det er, at man egentlig kigger, man går en lille smule frem, og så ser man, går det op eller ned ad bakke lige her, hvor jeg står. Og hvis det går ned ad bakke, så flytter jeg mig lidt fremad, og hvis det går op ad bakke, så flytter jeg mig lidt tilbage. Så her der skal jeg gå lidt fremad med min hældning. Jeg skal øge min hældning lidt. Kigger jeg igen, her går det stadigvæk ned ad bakke, så jeg skal gøre min hældning lidt større, så jeg flytter mig lidt længere ud på x-aksen. Og det kan faktisk godt ske, at jeg flytter mig langt ud, så jeg kommer ligesom over det her minimum her. Så nu står jeg herhen, og så vil jeg igen, nu har jeg en eller anden linje, så kigger jeg, hvad sker der, hvis jeg gør min hældning lidt større her, eller hvis jeg gør min hældning en lille smule større, så går det op ad bakke. Det vil sige, nu skulle jeg gøre min hældning lidt mindre, så jeg skal gå ligesom gå lidt tilbage igen på x-aksen. Så det er den måde, man ligesom forestiller sig, man starter på bakken, og så går man nedad, indtil man nærmer sig bunden her, hvor man har mindst straf på sit data. Og så kan man sådan blive ved med at gå frem og tilbage. Så godt, så nu ved vi så, hvordan vi finder den bedste linje, når vi kun havde en hældning, men skæringen med y-aksen, den var 0. Men hvordan kan vi gøre det, når vi skal vælge både hældningen og skæringen med y-aksen? Når der er både et A og et B, vi skal vælge. Det er faktisk samme idé. Vi kan prøve at tegne det lidt mere avanceret. Vi kan prøve at tegne det i 3D, så vi kunne lave noget sådan, hvor vi har hældningen på den ene akse, skæringen med y-aksen på den anden akse, og til sidst så har vi straffen opad her. Så det vi igen gør, det er, at vi starter med en tilfældig hældning og en tilfældig skæring med y-aksen. Så den kunne være her, og så kigger vi på, hvad er straffen her? Og her har man prøvet at tegne, hvad straffen er for alle mulige forskellige hældninger og skæringer, og så vil man få sådan en flade eller en kurve eller et landskab, man kunne forestille sig, hvor når vi går ned i bunden af sådan en dal, det er der, hvor straffen den er mindst, og op på bjergtoppen er det der, hvor straffen den er højest. Så man forestiller ligesom, at man starter et tilfældigt sted, og så metoden, den siger nu, når vi nu har både et A og et B, så det vi skal prøve at gøre, det er, at vi prøver at ændre hældningen en lille smule, prøver at gøre en lille smule større måske, så ser vi, om straffen den stiger eller falder. Så gør vi det samme med skæringen. Vi prøver at ændre skæringen en lille bitte smule, og så ser vi, stiger den eller falder vores straf, hvis vi ændrer skæringen en lille smule. Og så det vi simpelthen gør, det er, at vi tager vores hældning, og vi tager vores skæring, og så retter vi dem, eller ændrer dem i den retning, som gør straffen mindre. Så det kunne for eksempel være, at vi gør hældningen lidt større, eller hældningen en lille smule mindre, men skæringen større eller lidt mindre, en retning for hver, og så flytter vi os en lille smule i den retning. Og så gentager vi simpelthen bare det igen. Nu kigger vi lige her, hvis jeg ændrer min skæring en lille smule, hvis jeg ændrer min hældning en lille smule, hvad sker der så med min straf? Så flytter jeg begge to i den retning, som får straffen til at falde. Hvis jeg går en lille smule ned ad bakke igen. Og så kan jeg ligesom gentage det her, hvor jeg hele tiden kigger lige der, hvor jeg står. Hvad sker der lige omkring mig, hvis jeg ændrer min hældning og min skæring en lille smule? Og så flytter jeg mig den vej, hvor straffen bliver mindre. Og så går jeg ligesom ned ad bakke, indtil jeg nærmer mig bunden af sådan en dal her, hvor min straf simpelthen er blevet mindst mulig. Okay. Så man kunne måske forestille sig det lidt sådan en analogi af den her metode eller algoritme gradient descent. Det er ligesom en måde at finde ned ad et bjerg. Så hvis man siger, at man starter et tilfældigt sted i et eller andet bjerglandskab, og man gerne vil finde ned fra bjerget, ned i dalen, ja, hvad gør man så egentlig? Jamen det man gør, det er, at man kigger ned på sine fødder, og så ser man, jamen lige her, hvor jeg står nu, hvad vej går det ned ad bakke, og så tager man et skridt i den retning, og så gentager man simpelthen det. Så det er sådan en måde at bare kigge ned på sine fødder, og så blive ved at gå ned ad bakke, så ender man forhåbentlig nede i bunden af dalen. Godt, så det var sådan ligesom de grundlæggende idéer og matematikken bag ved meget af det her maskinlæring. Nu skal vi prøve at se det anvendt på nogle mere avancerede problemstillinger, for eksempel sådan noget som billedgenkendelse, hvor vi får brug for sådan nogle såkaldte neurale netværk. Så hvad er billedgenkendelse? Billedgenkendelse er et simpelt problem. Det går ud på, at man har et billede, og så vil man gerne have computeren til at sige, hvad er der på billedet. Det man kan se i baggrunden af den her store mosaik, det er fra et berømt billeddatasæt, der hedder ImageNet, der består af 1 million billeder med 1000 forskellige kategorier. Det kan være hunde, katte, biler, heste osv. Og det man så prøver på, det er at lave sådan en maskinlæringsmodel, der kan sige, hvad der er på et billede. Og hvis man sådan kigger historisk på, hvor godt klarer man sig i det her billedgenkendelse på det her datasæt, som er vist i baggrunden her, så er mennesker, hvis de bliver sat til at prøve at løse det, så laver de cirka fejl 5% af gangene. Der er også 1000 forskellige kategorier, man skal sige, hvad der er på billedet, så det giver måske mening, at selv mennesker tager fejl, når de skal sige, hvad der er på sådan nogle billeder her. Hvis man så kigger historisk på, hvor godt computere har klaret sig i det her, så kan man se, at hvis man går tilbage omkring 2010 og sådan noget, så var de ret dårlige, de lavede mere end 25% fejl.
og så i 2015, der blev de faktisk bedre end mennesker. Og det der især, man skal lægge mærke til, det er her i 2012, der skete der et kæmpe, en kæmpe forbedring i kvaliteten af de her billedgenkendelsesværktøjer, og det var dengang, man begyndte at bruge maskinlæring i stedet for at programmere på gammeldags vis. Så det vi prøver på, bare lige for at stille problemet lidt op, det er, at vi vil gerne lave noget lignende det, der er vist på billederne her, hvor man får sådan et billede ind, og så vil have computeren til at sige, hvad det er. Den må måske godt sige, jeg tror mest af alt det her det er et containerskib, og så må den godt give nogle alternative fortolkninger, eller hvad den ellers kunne tro, der var på billedet. Det er en leopard, er den rimelig sikker på, at den kan godt sige, måske kunne du også godt være en jaguar, eller og så videre, ikke? Så det er det, vi vil prøve at lave nu. Vi vil prøve at forklare, hvordan virker det her billedgenkendelse, der kan sige, hvad der er på et billede. Og her giver det god mening at tænke, altså det her med at tegne en ret linje, som kan adskille alle billeder af leoparder fra scootere, det giver overhovedet ingen mening i det tilfælde, og det er jo heller ikke engang klart, hvad er en ret linje, når sådan et billede, der har 1 million pixels, hvad er en linje overhovedet. Men vi skal nok ikke forvente, at man kan tegne en ret linje, som så adskiller sådan nogle billeder der. Det er i hvert fald den forkerte model at bruge. Så vi skal bruge en anden form for maskinlæringsmodel til sådan noget billedgenkendelse end de her linjer. Så den model, vi vil komme til at bruge, det hedder et neuralt netværk, som ligesom er fundamentet i billedgenkendelse. Så sådan et neuralt netværk, det kommer ligesom ud af den her idé om, at mennesker er gode til billedgenkendelse, de er gode til at skrive tekster, forstå tale, de er gode til at lave kunst osv. Så hvis vi nu laver en maskinlæringsmodel, som er inspireret af hjernen, eller ligner hjernen på en eller anden måde, så kunne vi jo håbe på, at den er god til billedgenkendelse, så den ligesom reflekterer virkeligheden på en eller anden måde. Og sådan et neuralt netværk er sådan lidt for simpelt illustreret heroppe i højre hjørne, og jeg vil prøve at forklare, hvad de her dele de er i sådan et neuralt netværk. Så for at gøre det simpelt, så lad os prøve at kigge på billedgenkendelse, hvor vi ikke har 1000 forskellige ting, vi skal bare fortælle, vi skal lave en maskinlæringsmodel, der kan sige, om et billede forestiller en kat eller en croissant. Ikke? Så vi får et billede ind, og så skal vi sige, var det en kat eller en croissant, der var på billedet. Så sådan et billede her, jeg tror de fleste ved, at sådan et billede det består af pixels. Ikke? Så hver eneste pixel på et billede, for at gøre det simpelt igen, så lad os sige, at vi kun har sort-hvid billeder. Så hver eneste pixel på sådan et billede, det har en lysstyrke, hvor vi så kan sige, det er selvfølgelig bare et tal. Hvis det er sort, så er det tæt på 0. Vi siger faktisk helt sort, det er 0, og helt hvid, det er 1 i lysstyrke. Man kan tænke på det måske som 1, det er 100% hvidt, og 0, det er 0% hvidt, eller 0% lyst. Så hver eneste pixel er simpelthen bare sådan et tal, der fortæller, hvor lyst er det i den her pixel her. Når vi så tager sådan et neuralt netværk, så er ideen nu, at det tegner vi på den her måde her. Så over til højre her, der har vi de 2 kategorier, vi skal prøve at skille ad, katte og croissanter. Over til venstre, der har vi alle de her cirkler, det er det, vi kalder neuroner. Og vi har 1 neuron for hver pixel, der er i vores billede. Så her hvis det er en 1 megapixel billede, så i 1 million pixel, så sidder der 1 million af de her cirkler her, tegnet herovre til venstre. Så det vi egentlig gør, det er, at vi har sådan en input-lag i vores neurale netværk, og der kommer de her pixels simpelthen bare ind i vores netværk. Så det er simpelthen bare, hvor lyst er det. Der kommer alle de her talværdier ind herover. Over i den anden havde vi havde det her output, det kalder vi også neuroner. Alle cirklerne er neuroner, og her har vi 1 neuron per kategori, så katte og croissanter vi har 2. Hvis det er det her ImageNet datasæt, så vil vi have 1000 neuroner. Så hvad er de her neuroner så for noget af dem, der sidder inde i netværket? Så de skal på en eller anden måde repræsentere, hvordan neuroner inde i hjernen virker, men det er lidt en forsimplet udgave af de neuroner, der sidder inde i vores menneskelige hjerner. Men ideen er, at der kommer et input ind. Det kan ligesom de kommer fra en af de her lag i netværket, det kommer fra det forrige lag, der kommer et input ind, og så sender den et output ud, sender et signal videre til nogle andre neuroner. Så hvis man nu siger, at der kommer en værdi ind, fra hver af de her, de er forbundet til en neuron i det forrige lag, og der kommer en værdi ind, vi kan kalde den x1, x2 og x3. Så hver af de her forbindelser her mellem neuronerne, de har en vægt på sig. Så det er fordi inde i den menneskelige hjerne, der er der også alle de her forbindelser mellem neuronerne, de kan være stærke eller svage, og de der forbindelser, de der synaptiske vægte, de ændrer sig, når vi lærer ting, de her forbindelser mellem neuroner, hvor stærke eller svage de her forbindelser de er. Så der sidder sådan en vægt på hver af dem, vi kalder W1, W2, W3, og det så neuron den så gør, det er, at den regner et signal ud, som den gerne vil sende videre til de næste neuroner. Og hvordan gør den det? Den gør det egentlig ved at tage de her vægte, og så gange dem på
de værdier, der kommer ind fra forrige lag. Så man kan tænke på vægten og siger sådan lidt om, hvor vigtig er den her værdi, der kommer ind. En høj vægt betyder, at den er vigtig, og en lille vægt betyder, at den er ligegyldig. Så den regner simpelthen sådan nogle vægte ud, ganger vægten på de tidligere værdier og plusser dem sammen. Og så sender den simpelthen det her resultat, signalet sender den så videre. Man kan sige, i praksis, så gør man en lille smule mere her. Man laver lige tallet en lille smule om, men det vil vi ikke bekymre os om. Så hvad gør vi nu? Det der sker, det er ligesom, når vi får vores billede her, så kommer alle de her tal ind, der fortæller, hvor lyst er det i den her pixel her. Og hvis vi så zoomer ind på en enkelt neuron i det næste lag her, ja, hvad har den så? Den har jo en vægt på alle de her kanter, som kommer fra input-laget. Det er simpelthen styrken af signal. De kunne måske være 1,1, 0,3, minus 0,2 osv. Og så regner den simpelthen et signal ud 1,1 gange 0,6, 0,3 gange 0,0, minus 0,2 gange 0,5 og så videre, plusser det hele sammen, og så får man her i det her tilfælde et tal 0,64. Det vil sige, det er nu værdien eller signalet fra den her neuron, som den så kan sende videre til det næste lag. Så værdierne kommer ind til venstre. Næste lag kan nu regne ud, hvad deres signaler er. De bliver sendt videre, så næste lag kan regne ud, og næste lag kan regne deres signal ud, og næste lag kan regne deres signal ud. Indtil til sidst, de her neuroner gør faktisk bare det samme. De regner også nu et signal ud, så er der en signal i begge to. Og så tanken er simpelthen, at vi vil gerne have, at den, der har det største signal, det er det, vi tror, det er. Sådan af praktiske grunde, så plejer man så, når der kommer sådan nogle signaler ud, måske det står 27 og 3, så plejer man lige at gøre noget ved tallene, sådan at de ikke bare kan være 27 og 3, men man vil gerne have, at de kan ikke være negative, vil man gerne have for eksempel, og så vil man gerne have, at man kan plusse dem sammen, og så giver de 1. Så for eksempel kunne det være tallet 0,7 og 0,3. Så det er der gode tekniske grunde til, at man gør. Men nu kan man også i hvert fald fortolke en lille smule på det. Så hvis nu der står 0,7 her, så kan man ligesom tænke, det er, hvor sikker er modellen på, at det her det er et billede af en kat. Og det er jo ligesom det, vi så på det første billede med miderne og scooteren og containerskibet. Der var ligesom en klasse, den var meget sikker på, en kategori, den var meget sikker på, det var den, der havde det største tal herovre i outputtet. Okay. Så nu kan man selvfølgelig spørge sig, der sad alle de her vægte inde i det her neurale netværk, og så skal man selvfølgelig spørge sig, hvordan vælger man egentlig alle de her vægte her? Det er jo dem, der ligesom på en eller anden måde får det neurale netværk til at gøre noget nyttigt, og det er også den menneskelige hjerne, den ændrer de her vægte inde i vores hjerner for at lære noget. Og det man gør, det er, at man bruger simpelthen noget indsamlet data til at vælge vægtene. Og præcis samme princip, som vi så med cyklerne og bilerne, vi giver simpelthen, og huspriserne, vi giver en straf eller en bøde for at svare forkert. Så hvis vi nu siger, at vi havde samlet en masse billeder ind, hvor der har siddet nogle mennesker manuelt og sagt, det er det her, der er på billedet. Okay, det her det er billedet af en kat, det her det er billedet af en croissant, det her er en kat, det er en croissant. Vi har alt det her data, nu vil vi gerne bruge det til at træne vores maskinlæringsmodel. Så tager vi, nu har vi lige sagt det, vi forklarer det som sort-hvid billeder, så lad os lave en sort-hvid udgave af det. Og så kører vi det igennem, og så kan vi sige, den tror måske, det er, den siger måske 0,7 ved katten og 0,3 ved croissanten. I vores træningsdata, nu skal vi så give en straf for det, den har svaret. Ja, tanken er jo selvfølgelig, at vi vil gerne give en høj straf, hvis den har sagt et lille bitte tal. Ikke? Hvis den siger, at der er 0,001 chance for, at det er en kat, så derfor vil vi gerne give en stor straf. Men så det med at sagt, det er helt sikkert en kat, så vil vi gerne give en lille straf. Så en høj straf, hvis det er et lille tal, på det rigtige svar. Ikke? Så vi ved, at det er en kat, så vi går hen og kigger ved katten, der satte 0,7. En mulighed her, det er, at hvis den sagde 0,7, så kunne vi for eksempel straffe med 1 divideret med 0,7. Ikke? Så vi vil gerne have noget, der bliver stort for små tal og lille for store tal, så man kunne måske tage 1 divideret med tallet. I praksis så gør man lidt noget andet. Der tager man den såkaldte logaritme til 1 divideret med x, men det er egentlig ligegyldigt og underordnet for budskabet her. Så tanken er her, det var et billede af en kat, vi sagde 0,7, så nu straffer vi det med 1 divideret med 0,7, det er 1,43. Så tager vi det næste billede af croissanten. Vi kan køre det igennem, måske sætte den 0,4 ved en kat, 0,6 ved en croissant. Vi ved, det er en croissant, så vi siger 1 divideret med 0,6, det giver en straf på 1,67. Vi kører det næste billede af en kat igennem, måske sætte den 0,9 ved katten, 0,1 ved croissanten. Det var en kat, så vi betaler 1,11 i straf. Måske kører vi den sidste croissant igennem, måske sagde den faktisk, og jeg tror helt sikkert, det her det er en kat, den sagde 0,8 ved katten, den sagde 0,2 ved croissanten. Det rigtige svar er en croissant, så det er 1 divideret med 0,2. Her er det 5, vi betaler i straf i det her tilfælde. Den samlede straf bliver så altså, vi plusser bare tallene sammen fuldstændig ligesom før, 9,21. Okay.
Så så det er simpelthen ideen. Vi har noget træningsdata, vi kan køre det igennem vores netværk, og vi kan give en straf for at svare forkert. Og hvad gør vi så? Jamen det eneste, vi simpelthen gør, det er, at vi bliver ved med at lave små ændringer til alle vægtene, sådan at straffen bliver mindre. Præcis den samme algoritme faktisk, det er den her gradient descent idé med at rulle ned ad bakke. Så vi starter simpelthen med at vælge nogle tilfældige vægte i hele det her kæmpe store neurale netværk, sætter alle vægtene tilfældigt, og så kan vi køre alle vores træningsdata igennem, og vi kan prøve at ændre alle vægtene en lille smule, for at finde ud af, vi kan prøve at gøre den en lille smule større, for at finde ud af, om straffen så stiger eller falder. Og så ændrer vi simpelthen bare alle vægtene samtidig en lille smule i den rigtige retning, den retning, der får det til straffen til at falde. Og så gentager vi, og gentager vi, og gentager vi, og gentager vi. Og så er jo håbet ligesom, at vi på en eller anden måde ender med nogle vægte, som ligger nede i bunden af dalen, og det vil sige, at den får en lille straf på vores træningsdata. Det vil sige, at den har været god til at forudsige, hvad er det, der er på billederne, som jeg har indsamlet. Billederne af katten og hundene. Og så har jeg håbet selvfølgelig, at hvis den er god på alle mine katten og croissanterne, hvis den er god på alle mine træningsbilleder, så er den også god, når jeg ser nye billeder i fremtiden. Godt. Det her billede er en lille smule misvisende nu her, fordi der er jo ikke kun 2 vægte, man skruer på her. I virkeligheden har du en vægt for hver eneste, man har sådan en vægt her for hver eneste vægt i det store neurale netværk. Så der kan måske være 1 million forskellige vægte. Det vil sige, at man skulle tegne et milliondimensionelt billede, og det kan jeg ikke rigtig finde ud af at tegne. Så det er ikke sådan bare en pæn overflade, man kigger på, men ideen er egentlig den samme. Så hele metoden er igen det samme, som hvis man skal ned fra et bjerg. Man starter et tilfældigt sted, og så kigger man ned på sine fødder, og så ser man lige nu og her, hvor går det ned ad bakke, og så tager jeg et lille skridt i den retning, og så bliver jeg ved. Okay. Det er jo neurale netværk og billedgenkendelse, hvordan de virker. Så lad os prøve at snakke om sprogmodeller og chatbots, ligesom ChatGPT, hvordan virker de. Så ChatGPT er den her chatbot, man kan stille spørgsmål til, og man kan have en samtale med den, og den kan svare, ikke? Så ChatGPT kan blandt andet besvare rigtig mange eksamensopgaver i mange kurser, som vi måske har hørt. Og jeg tog et eksempel her fra mit eget kursus i Machine Learning ved Aarhus Universitet. Det er et kursus på 5. semester. Det var reeksamen i år, og her var et tilfældigt spørgsmål i det her eksamenssæt. Ikke? Så der står noget, de studerende skal regne ud. Der er lidt matematik, og så skal de fortælle, hvad svaret er. Der er 4 svarmuligheder. De studerende har 2 timer til at klare den her eksamen uden hjælpemidler, så det er meningen, at de ligesom selv skal kunne løse de her opgaver. Og det er en multiple choice med 4 svarmuligheder til hver, og der er 24 spørgsmål i det her eksamenssæt. Og hvis man nu tog det her ene eksamensspørgsmål, som er vist her, og altså kigger på, hvad svarer de studerende så, altså man ser, der er flest, der svarer A og B, og så er der nogen, der svarer D, og så er der nogle få, der svarer C i det her tilfælde. Det rigtige svar her er faktisk C. Nu vil jeg prøve at vise jer, hvordan den her chatbot, ChatGPT, hvis ikke jeg prøver at lege med den, hvordan den virker på sådan noget som det her eksamenssæt. Så lad mig lige prøve at skifte over i en browser her. Så her har jeg ChatGPT åben, og hernede i bunden, der har jeg skrevet teksten fra mit eksamensspørgsmål, også med de 4 svarmuligheder. A, det er det ene svarmulighed, B er det andet svarmulighed. Og så kan jeg taste den her tekst ind til ChatGPT, og så tænker den lidt. Så regner den, og den kommer der med en forklaring, som fortæller mig, at svaret det er C. Ikke? Så den regner simpelthen alle mellemregningerne ud, ligesom et menneske vil gøre, og fortæller mig, at svaret det er C. Og det var præcis det, der faktisk er svaret herinde. C er det korrekte svar, så ChatGPT kunne godt besvare den her eksamensopgave. Okay. Så hvordan virker ChatGPT så? Så ideen i ChatGPT er ligesom, at vi får tekst ind i den ene side. Det er den her prompt, eller det her spørgsmål, som man stiller. Så det var det her tekst, jeg skrev før. Det skal ligesom komme ind, og det er stadig et neuralt netværk, vi vil bruge på en eller anden måde. Og så ud skal der komme ChatGPT's svar, hvor den siger, at C er den korrekte mulighed her. Så hvordan virker det? Så hvordan repræsenterer man egentlig sådan noget tekst her i sådan et neuralt netværk, og hvordan kan man generere sådan et output der? Så vi vil prøve at se, om jeg forklarer delene. Nu har jeg simplificeret det lidt i forhold til hvordan den rigtige ChatGPT virker selvfølgelig, men jeg vil alligevel give de grundlæggende idéer i, hvordan den virker. Så over til venstre herover, der har vi igen sådan et input-lag, hvor vi har rigtig mange input, og vi har et input per ord i ordbogen, ganget med for eksempel 512 her. Så der er 512 små kopier af ordbogen. Så her, hver gang jeg tegner en ordbog her, så sidder der faktisk en hel masse neuroner herinde, en for hver eneste ord i ordbogen. Og det gør der så 512 gange.
Og i den anden side, der har vi igen en neuron for hver ord i ordbogen, så der har vi kun en kopi af ordbogen. Hvis der, lad os sige, der er 10.000 ord i den engelske ordbog, så er der 10.000 neuroner her. Der er 10.000 gange med 512 neuroner herover. For lige at gøre det lidt nemmere eksempel, så siger vi bare, at vi laver 5 her for resten af det her eksempel. Ikke? Så vi siger, at der er 5 kopier af ordbogen herover. Lad os prøve at zoome ind på en af de her neuroner og se, hvad der sker her. Så egentlig så sidder der herinde, der sidder der simpelthen en neuron for hver eneste ord i den engelske ordbog. Nu er det så den danske ordbog her, du og kat og mel og hus og tennis og så videre. De har alle sammen neuroner her, som så er forbundet til det næste lag og så videre. Men så måden, de er ligesom forbundet på samme måde som i billedgenkendelse. Så hvordan træner man så sådan en ChatGPT, eller hvad er det, den kan? Det, den egentlig kan, det er ret simpelt, at den kan forudsige det næste ord, der kommer bagefter. Så hvis man nu forestiller sig noget lidt simplere, at man har skrevet, du skal købe æg, mel, og så x, så vil vi gerne nu forudsige, hvad skal x være? Og hvordan virker det? Ja, tanken er ligesom, at der er ligesom 5 ord, der går forud, og så kommer der et ord herover, så man flytter de 5 ord ind herover. Du skal købe æg og mel. Vi havde 5 kopier af ordbogen, så en kan komme ind hver. Derfor den var 512 før, det var, for man kunne have en sætning, der er 512 lang. Men her har vi bare 5 ord, der kommer ind. Og så er herovre i den anden side, der havde vi igen ligesom en neuron for hver eneste ord i ordbogen. Og det vi gerne vil have, det er på en eller anden måde, så repræsenterer vi, at de her ord, de kommer ind. Så gør vi det samme som i billedgenkendelse. Alle de her neuroner sender signaler videre til hinanden på præcis samme måde. Den ganger nogle vægte på og sender et signal videre. Hele vejen til de når op i den anden ende. Og så giver den igen, ligesom med billederne, i stedet for det her, den her neuron svarer til en kat, og den her svarer til en croissant, så svarer de bare til ord nu. Og de har alle sammen sådan en talværdi 0,3, 0,1, 0,6, 0,0. Og så siger vi, at vi tager bare den, der har det største tal, det var smør. I virkeligheden, så ChatGPT slår faktisk med terninger, og så hvis nu der står 0,6 ved smør, så skriver den, så vælger den smør som det næste ord med 60% sandsynlighed, og med 30% sandsynlighed, kat med 10% sandsynlighed, og tennis med 0% sandsynlighed. Så nu fandt vi ud af, at det næste ord skulle være smør heroppe. Så kan vi bare fortsætte, så kører vi det, fordi ChatGPT skriver jo en helt lang sætning som svar. Så nu har den lavet smør, og så fortsætter man bare, så spørger man, hvad skal det næste ord så være? Jamen, nu kan jeg jo tage de 5 ord, der går forud her, og køre ind en gang til. Så nu står der skal, købe, æg, mel og smør. Det var det, jeg forudsagde før. Så kan jeg finde ud af, hvad skal det næste ord være? Jamen, det finder jeg ud af ved at sende de her signaler igennem mit neurale netværk. Og så siger vi, den her gang var det og, der var det mest sandsynlige ord. Så kan jeg sige og, eller jeg kan slå med terninger, ikke? Også så vælge ud fra de her, som tænke på dem som sandsynligheder for at få hver de forskellige ord. Hvis vi lige zoomer ind igen på, hvordan er det egentlig, vi repræsenterer ordet mel, når vi zoomer ind i det her, i den her neuron her. Så kan vi se, hvis vi zoomer ind på ordbogen, ikke, der var sådan en neuron for hver eneste ord i ordbogen. Helt præcis, så er der også en neuron, der svarer til ordet mel. Hvis det er mel, der kommer ind her, så skriver det eneste, vi gør, det er simpelthen ligesom med pixel, så skriver vi bare et 1-tal ved mel og 0 ved alle de andre. Så det er simpelthen den måde, vi gør det på. Det er ikke sværere end det. Og så kører vi det igennem netværket. Godt. Og så skal man selvfølgelig spørge sig selv, ligesom med billedgenkendelsene, hvordan skal vi så vælge de der vægte ind i det neurale netværk? Og det gør vi fuldstændig på samme måde ud fra indsamlede træningsdata, hvor vi giver en straf eller en bøde for at svare forkert på det her træningsdata. Og så bliver vi simpelthen bare ved med at lave små ændringer til alle vægtene, sådan at straffen bliver mindre og mindre og mindre og mindre. Så hvordan kunne vi gøre det her? Så hvad er det for noget træningsdata, man for eksempel kunne bruge til ChatGPT? Der har for eksempel været alt tekst på internettet, ikke? Så måske kunne man gå på Wikipedia og finde en opskrift på boller i kaj. Der står noget tekst, og det her tekst har så været brugt til at træne ChatGPT. For eksempel, så kan man gå ned i teksten, ikke? Fordi i det her tekst, der kan man sige, at her var 5 ord, og vi ved, at det næste ord, det er faktisk ordet kogte. Der står med ris og består af, og så kommer ordet kogte bagefter. Så i vores træningsdata, der ved vi, hvad det næste ord er, så vi kan ligesom sende den her sætning ind i vores neurale netværk i den ene ende, med ris og består af, så spytter den jo nogle talværdier ud i den anden ende, og en af de her neuroner i den anden ende svarer til ordet kogte, det ord, som der faktisk kom som det næste ord. Måske sætter det neurale netværk 0,2 her, og så giver vi den simpelthen en straf. Vi vil jo gerne have den til at sige, være rigtig her. Den vil gerne have den til at sige 1, hvis det rigtige ord var kogt, eller i hvert fald et stort tal.
Så fuldstændig det samme som med billederne, så giver vi en straf. Hvis den nu siger x, så giver vi en straf på 1 divideret med x. Så vi giver nu en straf på 1 divideret med 0,2, som er 5 i det her tilfælde. Godt. Så nu har vi brugt lidt af det data, vi havde på internettet, men vi regner simpelthen en straf ud for alt det træningsdata, vi havde. Ikke? Vi havde også en sætning, der startede her, der sagde ris og består af kogte, som kommer ind her i den ene ende, og vi kunne prøve at køre det igennem vores neurale netværk, som det ser ud nu. Og så kommer der igen nogle værdier ud i alle neuronerne. En af de her neuroner svarer til ordet kødboller. Måske står der 0,7 her. Så straffer vi med 1 divideret med 0,7. Lige igen en lille kommentar, at i praksis det er ikke ret meget anderledes. Det er den her såkaldte logaritme til 1 divideret med x, man bruger af forskellige årsager. Så, og nu når man kan det, så kan man bruge den samme algoritme igen, gradient descent. Start med at lave tilfældige vægte i hele det neurale netværk, og så bliver man bare ved med at gentage, at man prøver at skubbe en lille smule til alle vægtene, ændre dem en lille smule op eller ned, og finde ud af, hvilken retning skal jeg ændre dem i, før min samlede straf bliver mindre. Og så gør jeg simpelthen det. Jeg ændrer alle vægtene en lille smule i den retning, der gør straffen mindre, og så gentager jeg. Og så svarer det igen til ligesom at gå ned ad bakke. Så det er fuldstændig den samme type måde, man træner sådan en på, som med billedgenkendelse. Det er bare tekst i stedet for billeder. Godt. Så lad os komme til det her generativ AI, eller sige kunstgenererede computere. Hvordan kan man få computeren til at generere billeder? For eksempel det her fine billede, der er her i baggrunden, det er genereret af et værktøj, der hedder Midjourney. Så jeg vil lige prøve at vise jer også lige en lille demo af, hvordan virker det her Midjourney. Så til at gå ind her i Midjourney, så kan jeg sige, at jeg vil gerne have image of a cat sitting at a table with a plate of croissants. Det er nok noget, jeg ikke lige kunne finde et billede af på Google, men som passer godt til mit foredrag. Ikke? Så skriver jeg den her tekst ind, og så arbejder Midjourney her. Lad os prøve at se, hvornår den bliver færdig. Så godt, vi har tid til at sidde og vente her. Så den er simpelthen i gang nu med at lave et billede til mig, som passer med den her tekst her. Og lad os prøve at se, hvor langt den når. 33. Den er lidt langsom i dag. Der begynder der at komme noget her. Og man må se, at det begynder at ligne katte. Og så har vi fået sådan fine 4 forskellige billeder af katte, der sidder ved et bord med croissanter. Så det er sådan det, den kan, de her værktøjer her. Så lad os prøve at gå tilbage og forstå, hvordan virker de her. De her såkaldte modeller, de hedder diffusionsmodeller, og målet her, det er sådan at træne for at gøre det lidt nemmere for os selv, så skal vi ikke klare hele tekster, men vi vil bare sige, lad os bare sige, at vi skal kunne generere nye billeder af katte. Og det vi har til rådighed, det er forskellige træningsbilleder af katte. Ikke? Så vi har en masse billeder, vi ved, der forestiller katte, og så vil vi gerne på en eller anden måde få en maskinlæringsmodel til at lave nye billeder til os. Så, og hvad er ideen her? Jamen, ideen den er simpelthen, og det er lidt en sjov idé, hvis vi har sådan et billede af et kat, som vi har taget med et kamera måske, så kan vi nemt tilføje støj til sådan et billede. Ikke? Så lad os prøve at lave noget tilfældig støj, og så blander vi vores billede med det her støj her, og så får vi en lidt støjet udgave af billedet med katten. Okay. Det kunne vi jo prøve at gøre en hel masse gange, så vi bliver ved med at tilføje mere og mere og mere og mere og mere støj. Indtil til sidst, så bliver billedet jo egentlig bare til ren støj helt nede i bunden. Okay. Så hvad er det smarte ved det her? Så den skøre idé nu, som ligger til grunden for de her billedgenerering, det er at prøve at træne et neuralt netværk til at gå den anden vej, så den tager støj og laver det om til billeder. Så lad os prøve at se, om vi kan forklare det lidt mere. Støj til billeder. Så vi vil gerne lave et neuralt netværk, sådan at vi ligesom kan gå baglæns her, så hvad er ideen? Vi kan smide det røde billede ind. Så det vi har over til venstre, det neurale netværk, det er igen en neuron per pixel i vores billede, hvor vi sender vores billede ind. Så er tanken, og det er bare igen det her, hvor lyst er det måske, det, hvor meget rød, hvor meget grøn, hvor meget blå er der i hver pixel. Så sender vi det igennem vores netværk, og så kommer det hen i den anden ende, og hen i den anden ende, der har vi en output-neuron per pixel i billedet igen, sådan at vi kan tænke på det, der kommer ud, som værende et billede. Så der kommer et eller andet billede ud. Så kan vi sammenligne med
billedet, der faktisk kom før her. Ikke? Vi har jo lavet de her billeder, dem har vi gemt, dem lavede vi selv ved at tilføje mere støj, så vi har det grønne billede, vi har det røde billede. Så kan vi prøve at kigge på det grønne billede her, vi kan kigge på det, der kom ud af det neurale netværk, vi kan kigge på forskellen imellem dem. Det vil sige, at de er måske lidt forskellige, men måske ikke så meget. Og det vi så gør, det er simpelthen, at vi træner vores model, så vi giver en straf nu, jo mere forskellige de her to billeder er. Ikke? Så vi har en høj straf, hvis de er meget forskellige, og en lille straf, hvis de er meget ens. Det vil sige, at hvis vi træner sådan et neuralt netværk nu til at få en lille straf, så prøver vi at lære netværket at gå fra det røde billede til det grønne billede. Vi prøver at træne den til at kunne fjerne støjen fra billedet, det tilfældige støj, vi tilføjer, der gik den anden vej. Så det vi gør nu simpelthen med den her idé, det er, at vi tager alle de her billeder af katte, som vi har samlet ind, vi laver støj på dem alle sammen, så vi får alle de her støjudgaver af billederne ind, så det bliver bare til ren støj herover til højre. Og så kan vi simpelthen, så træner vi simpelthen et neuralt netværk. Vi tager alle sådan nogle nabobilleder her, alle mulige steder, hvor vi tager det røde billede og det grønne billede, og så træner vi et netværk. Vi bruger det som træningsdata, hvor vi betaler en straf. Når det røde kommer ind, så gælder det om at være tæt på det grønne. Ikke? Jo længere vi er fra det grønne, jo større straf får vi. Så træner man sit netværk til at prøve at gøre det her. Og det gør man med nøjagtigt den samme algoritme igen, gradient descent. Prøver bare at skrue på de her vægte, så det bliver en lille smule bedre, tager et lille skridt og bliver ved, og bliver ved, og bliver ved, og bliver ved. Så så nu ved vi, hvordan vi træner det her netværk. Vi prøver simpelthen bare at lære netværket at genskabe eller fjerne støjen, når vi går tilbage af. Så hvis vi nu skal lave et nyt billede af en kat, hvad gør vi så? Jamen, så laver vi simpelthen et billede, som bare er tilfældig støj. Så vi slår bare med terninger og laver et helt tilfældigt billede, ren støj. Og så bliver vi ved med at gentage, at vi tager det her støjbillede, kører det igennem det neurale netværk, for at fjerne lidt støj, ikke? Så vi kører det igennem netværket, og så får vi en udgave herover, som måske har fjernet en lille smule støj. Så tager vi det billede, og så kører vi det simpelthen bare ind en gang til at fjerne noget støj. Får vi lidt mindre støj i vores billede, og vi kører det ind igen, og vi bliver ved at køre det frem ind igennem det her netværk og tilbage og tilbage og tilbage. Og hvis vi har trænet netværket rigtigt, så egentlig det, der sker, at vi bliver ved med at sende igennem de her støjbilleder ind igennem netværket, og den står simpelthen og fjerner støj, så man kan se over lige så langsomt bliver billedet skarpere og skarpere, på hver gang der kommer en tur igennem det neurale netværk, indtil til sidst dukker der et billede af den her kat op. Og så får man de her fantastiske billeder af katte. Så det er sådan, man kan lave billedgenerering, generativ AI, er simpelthen ved at på en eller anden måde lave tilfældig støj, og så fjerne støjen, fordi vi har trænet et netværk til at kunne fjerne støj på billeder, vi har lavet. Så man bare lige runde af med at nævne nogle af de tekniske og etiske udfordringer, der er omkring AI. Jeg vil ikke komme ind med konkrete holdninger om, hvad man skal gøre, men jeg vil bare nævne nogle af de ting, der også bliver diskuteret. Så hvis man kigger på sådan en som ChatGPT, den her model, der blev trænet, den har over 1 billion, det vil sige 1000 milliarder af de her vægte inde i sig, af de her parametre, der sidder og bliver skruet op og ned. Og for at træne den, det kræver sindssygt meget regnekraft at sidde og gøre det her med at skrue vægten op og ned. Hvis man læser lidt på det, så lyder det, så har ChatGPT blevet trænet i cirka 100 dage på 25.000 grafikkort. Hvis man så slår op, hvad vil det koste at købe 25.000 af de her grafikkort? Det vil koste $250 millioner bare at købe den her hardware, der kunne træne ChatGPT. Hvis man skulle leje den på Amazon Web Service for eksempel, så ville det også koste cirka $175 millioner at leje det her i 100 dage. Så det er jo vanvittigt dyrt. Man skal også sige, for en grøn omstilling, så er det også skidt, fordi maskinlæring har også et højt strømforbrug. Det her med at træne ChatGPT, hvis man regner lidt på, hvor meget sådan nogle 100 grafikkort eller i 100 dage med 25.000 grafikkort, det koster i strøm, så bruger det cirka 20 gigawatt-timer, som svarer til 12.500 danske husstande i et helt år. Omkring etiske udfordringer, der er selvfølgelig alle mulige forskellige problemstillinger, der dukker op nu, når man kan lave sådan nogle fantastiske billeder, så kan man også lave de her såkaldte deepfakes, hvor man kan bruge kunstig intelligens til at lave billeder af virkelige mennesker i situationer, de aldrig har været i. Hvordan kan vi beskytte os mod misinformation på den her måde her? Selvkørende biler, hvis vi bruger AI til at lave selvkørende biler, hvem er så ansvarlig, når sådan en bil er involveret i en ulykke selvfølgelig? Hvad med sådan noget som copyright-rettigheder, når ChatGPT bliver trænet på alt tekst på internettet, eller nogle af de her billedgenereringsværktøjer bliver trænet på en hel masse billeder, de har fundet på nettet? Er det så brud på ophavsrettighederne, at man har trænet på dem, eller er det okay, når man ikke direkte genskaber de samme billeder og tekst?
Hvad sker der, hvis vi lader AI tage beslutninger, om der påvirker vores liv? For eksempel, hvor lange fængselsstraffe man skulle forestille sig, man skulle have. Skal man sidde fængslet eller varetægtsfængslet, eller kan man få lov at gå fri ind til ens retssag? Øhm, og hvordan forhindrer vi, at AI måske diskriminerer mennesker? Hvordan ved vi, om AI kunne finde på at diskriminere mennesker? En anden ting er også, at nogle gange, hvis nu vores AI, vores kunstig intelligens her, bliver brugt til et eller andet vigtigt, og den måske laver en eller anden fejl, det der output, den laver, det er tydeligvis helt forkert. Hvis det er sådan et neuralt netværk, vi kan ikke engang forstå, hvorfor det er forkert. Ikke? Der er bare, det eneste, vi har, det er bare de her 1000 milliarder forskellige vægte. Den gør et eller andet forkert. Hvorfor i alverden gør den noget forkert? Ikke? Vi har ingen chance for at forstå det. Så det er også ligesom en problemstilling, der er værd at tænke over. Hvad gør vi for at kunne bedre forstå de her AI-løsninger? Og så den sidste ting også med, at det er så dyrt, det her kunstig intelligens, ja, det gør jo også, at det kun er store firmaer, der har råd til at lave sådan nogle ting som ChatGPT, ikke? Fordi der er jo ingen forskningsgrupper eller små virksomheder, der har råd til at lave deres egen sprogmodel, for eksempel fra bunden af. Skal de her kæmpe firmaer have lov ligesom at bestemme kunstig intelligens fremtid bag lukkede døre? Det var, hvad jeg havde at præsentere. Jeg håber, det var spændende. Tusind tak for nu.